Vikingdom eller hætten i kulturen i kristendommen. Men verdensløsningen er endnu ikke færdig eller fuldbragt. Menneskeheden er endnu ikke blevet friet fra hedenskabet eller mørkets magter. Den dyriske eller dræbende natur i menneskets mentalitet eller psyke. Det er sande kristendom eller kærlighedsloven. Du skal elske Herren din Gud med hele dit hjerte og med hele din sjæl og med hele dit sind. Er endnu langt fra sin opfyldelse i menneskehedens væremåde. Og hertil kommer også dette: du skal elske din næste som dig selv. Det er verdensindløsningens opgave at vejlede mennesket frem til at kunne opfylde disse to bud. Evnen til at kunne opfylde disse to bud gør væsenet til menneske i Guds billede efter hans lignelse. Det er slutfacettet på verdensindløsningens mission. Så længe mennesket ikke kan præstere dette slutfacet i sin dejlige væremåde, er det endnu et ufærdigt menneske og har brug for verdensindløsningens vejledning. At kristendom i virkeligheden kun er i sin begyndelse. Menneskene er endnu på mange måder åndeligt set mere eller mindre indesluttet i vikinge eller hætningekultur. Denne kultur eksisterer i form af alle de foreteelser i væremålen. Kristi påbud eller loven for fuldkommen tilværelse. Og lad os se lidt på menneskene i den moderne kultur i dag. Opfylder menneskene her de kristne påbud? Elsker menneskene her deres fjender? Velsigner de dem som forbander dem? Gør de godt imod dem af hvem de bliver hadet? Og beder de for dem af hvem de bliver krænket og forfulgt? Tilgiver de den næste, der er ondt imod dig, indtil 70 20 gange 7 gange dagligt? Regner de med at være den, der ombringer ved svær, selv skal omkomme ved svær? Regner de også med dette påbud, når de går på lystjagt og lystfiskeri eller på anden måde? Er med delagtig de milliondrab på dyr, der sker på grund af den tusindårige overtro, at animalsk føde er en livsbetingelse for mennesker. De har været de dygtigste
af sygdom. Sygdom er det drevet, eller man søger i organismer. Hvordan skal menneskene kunne blive fri af sygdommene, så længe de selv opretholder med bedst organismer på et fundament af kraft? Hvordan skal de i deres skæbne blive fri af andre større eller mindre udfoldelse af det dræbende prioritet, når de selv søger at opretholde deres liv eller skæbne i kraft af det samme princip? Hvordan kan et samfund af sådan en væsen være